Alex, velkommen tilbage til vores Sky Exchange 2 Lite, sagde jeg her. Jeg har brugt en hel masse tid herinde på at stå AFK heroppe. Jeg bare stiller mig her, kigger ned i gulvet, slukker for lyden, og så lader jeg bare spillet køre her i baggrunden. Og I kan se, at jeg har fået en hel masse XP op på level 128 hernede. Og der er selvfølgelig også en masse af de her items her, som vi skal have samlet op. Og det har jeg også gjort af jer til, men det er jo noget værre bøvl at gøre det. Og gøre det selv. Så det skal vi have gjort noget ved i dag. Der er nogen, der har skrevet nogle kommentarer. Tusind tak for det. Og tusind tak, fordi I gider at kigge med. Det er rigtig fedt. Den her over får også lov til at køre. Jeg tømmer den her til og putter nye ting ind i. Så vi vil have en del af det her, det her cold cook her. Det skal vi bruge lige nu, men det kommer senere. Så der var en, der sagde, at man kan skifte saplings. Det vidste jeg ikke. Så jeg har testet det, og det er rigtigt nok. Så hvis jeg stiller en sapling her, for eksempel, og jeg bruger det her tool. Og så holder shift nede. Kan I se, så skifter den fra at pege på blokken til at pege på en entity. Jeg kan ikke gøre det med fakkel, men jeg kan gøre det med den her. Og så kan jeg bare skifte mellem de forskellige saplings her. Så det er nemmere end at gøre det med bladene. Det vidste jeg ikke, så tak for det. Det er der fortalte mig det. Så det er en nem måde at få de forskellige saplings på i hvert fald. Så var der var en, der sagde, at med bookcases, der kunne måske snyde systemet til at få noget EMC. Så hvis vi tager den her, den koster 500. Og vi stiller den, og vi ødelægger den. Boop, så får vi tre bøger, og så skulle vi så kunne få dem. Få flere penge for dem. Men de giver kun 480. Så som I kan se her, så en bookcase er, eller en bog er 160, og en bookcase er 504. Det er fordi, der er også noget træ med det. Så vi kan ikke snyde systemet og få flere penge på den der måde. Det var altså en god idé, hvis den havde virket. Det gjorde den desværre ikke, Cycrow. Og så er der en, der spurgte, hvorfor sætter du ikke bare en vacuum hopper op her til at suge alt det her? Desværre er det sådan, at der er ikke nogen vacuum hopper i den her modpack her. Der er almindelige hopper, der er hopper minecart, og så er der nogle botanier hoppers her, som jeg ikke ved, hvordan det fungerer. Så jeg tror, det vi skal bruge, det er, at vi skal have gang i, vi skal have sat et rail system op her nedenunder, der samler tingene op for os. Og så kan vi få det der lavet. Herhen, altså gjort, så den samler tingene op automatisk for os. Herhen har jeg puttet noget glowstone ned i gulvet her, fordi hvis du har en fakkel til at stå ved siden af et spruce tree, enten der eller ved siden af her, så vil de ikke vokse. Og der spawnede monster herinde, og det havde jeg ikke lyst til. Så jeg har sat de her i stedet for de her glowstone, fordi det er simpelthen bare nemmere. Så er der stadig lys herinde, og træerne er ligeglade, de vil gerne gro ved siden af en af de der glowstone. Så det var bare en nemmere måde at gøre det på, og jeg kan godt stadigvæk det her er til. Selvom jeg ikke tror, det er den bedste måde at få EMC-værdi på længere. Men det er så hyggeligt, jeg kan godt lide at gå og fælde træer, specielt når du har vein miner med. Så det er, sådan, det er hyggeligt for mig, det kan jeg godt lide. Okay, og vi får stadigvæk penge for det, altså EMC herover. Som I kan se, vi får, ja der fik jeg 5-6.000 eller sådan noget. Så det er meget hyggeligt, det kan jeg godt lide at gøre. Lad os lige se, hvad vi skal gøre i dag. Jeg skal have lavet nogle rails, jeg skal have lavet noget redstone her, så vi kan lige tage den der ned, fordi den har vi snakket om i dag, sådan. Og så skal jeg se, om jeg kan lave et eller andet system, der samler de her ting op automatisk. Måske putte dem ind i nogle af de her drawers, der er fra den her stores drawers mod her. Der er nogle forskellige stores, vi kan putte ting ind i. Vi kan lave en drawer controller. Og så kan vi hoppe os håber, at vi kan putte tingene ind i den her. Men jeg vil lige gøre nogle ting klar, så tilbage om 2 sekunder. Jeg er lige ved at lukke af her, ligesom vi har gjort tidligere, I måske kan huske, hvor vi lukkede af, så monsteren ikke længere falder ned. Så kan vi lige samle de her ting op, få dem solgt. Og så skal vi have lavet det her rail-system her. Jeg har gjort nogle ting klar. Nu er der selvfølgelig enormt rod i mit inventory her. Men jeg har lavet nogle... hvad har vi her? Den der skal vi ikke bruge. Sådan, den er ikke noget værd. Så vi skal have lavet nogle rails, der kører rundt her, og så læser tingene af. Vi kan bare læse dem af herover, for eksempel. Og så se, om vi måske kan få dem til at putte ind i en eller anden form for drawer-system. Jeg kan desværre ikke finde ud af endnu. Jeg ved ikke, om det findes en måde at putte tingene direkte ind i det der transmutation, halløjsa. Lad os lige tage de her ting væk, så vi kan arbejde herinde under. Sådan der. Okay, så har vi dem væk. Og nu samler monsterne sig bare derop. Og det gør ingenting. Så hvis vi nu starter med at lægge de her rails ned. Det vi skal gøre, det er, at vi skal have de her rails
til at køre frem og tilbage. Vi skal lige se, har vi nogle... vi skal lave nogle redstone-blokke i virkeligheden. Lad os lige prøve at lave to af dem. Se, sådan. Vi skal bare bruge et par stykker. Det kan være, vi lige skulle lære systemet at lave dem for et... så hvis jeg putter en derinde i, så kan vi tage den ud igen. Sådan. Og jeg har også lært den at lave de her rails og hoppers og minecart-hoppers og sådan noget. Så hvis vi stiller os her, så kan vi stille de her to. Og de vender selvfølgelig forkert, men ja, det må vi lige fikse. Så det her, det er et system, der skal køre rundt og rundt, men vi skal også have den til at læse af. Så vi skal ikke have den til at ligge der. Den her skal vi nok have til at køre ind i en blok herover. Det er længe siden, jeg har gjort det her. Så det kan godt være, at der bliver lidt kluder, men det må I lige leve med. Så jeg tror, det vi gør, det er, at vi fjerner de her to. Og så putter vi sådan to af dem her ind i stedet for. Bop, bop. Fordi så bliver de her nemlig powered automatisk. Og så kan vi køre systemet herover. Så hvad vi får den der til at dreje, det kan vi ikke. Så skal vi lige fjerne den der. Så drejer den der vej i stedet for, og så kan vi få den der til at køre ind i. Vi skal nok have en powered rail der i virkeligheden. Og det der så sker, det er når der kommer en rail her, så vil den køre sådan der. Så op og tømme, og så vil den køre her tilbage og samle tingene op. Det kan godt være, at vi skal have den her en længere ud. Det ved jeg ikke endnu. Men det må vi lige finde ud af. Vi må prøve os lidt frem her. Så... okay, så kan vi samle den der op. Væk med dig. Og så skal vi have den til at tømme. Vi skal også have nogle kister for øvrigt. De larmer deroppe, jeg ved det godt. Jeg beklager. Jeg har forsøgt at skrue lidt ned for dem. Sådan. Så hvis vi så har en kiste her. Vi starter bare med at putte tingene ind i en kiste. Så vi stiller en kiste her. Og så skal vi have den der Minecraft hopper ting til at komme op oven på den her. Så der skal vi have en... hvordan er det nu, vi gør? Vi skal have en hopper her til at være oven på den der. Det kan godt være, at vi skal rykke det tilbage i virkeligheden. Jeg håber, vi har plads her, men det må vi finde ud af. Så vi skal have en kiste. Vi stiller den bare her. Sådan. Så skal vi have en hopper ovenpå. Og så skal vi have den her til at køre op af her. Fordi den skal ende her ovenpå. Sådan her. Okay. Det kan godt være, at jeg skulle gøre det her ofte. Jeg tror, jeg får brug for mere plads end det her. Lad mig lige lave det her om, og så tilbage. Okay, så er jeg kommet lidt længere. Lad os lige faktisk skrue lidt ned for de der hostile creatures. Så jeg har bygget lidt herover. Der er ikke noget redstone på det endnu. Jeg ved ikke helt om det her, om vi skal bruge alt det her, men nu må vi se. Så vi skal have den her minecart til at komme herover. Og så skal den op ad den her og derop til. Og vi skal have den helt herop. Sådan der. Det kan godt være, at vi bliver nødt til at lige stille en redstone torch her. Og så kan vi tage den der væk. Der er højst sandsynligt nemmere måde at gøre det her på. Men jeg har ikke så meget plads lige her, så nu må vi se. Så hvis vi stiller en minecart der, så skulle den køre derop, og så derop. Og så skulle den gerne køre ned igen. Så vi kan skubbe den ned. Sådan. Og så kører den rundt og henter tingene, og så kører den derop igen. Glimrende. Så det fungerer godt nok på nuværende tidspunkt. Og tingene, de bliver så samlet op i den her hopper og ender ned i den her kiste hernede. Nu skal vi så bare gjort sådan, at den tjekker, om der er noget i den her hopper her. Og det gør vi ved, at vi tager et signal fra hopperen her. Vi tjekker, om der er noget i hopperen, og det gør vi med en comparator. Og den skal simpelthen pege den her vej. Så den tjekker, om der er noget. Hvis der er noget inde i den her, så skal den sende et signal herop. Igennem blokken her hjælp af en redstone torch. Det sender signal op ovenpå, og så skal vi have en repeater, der peger den der vej derop. Og nu burde så ske det, at hvis der er noget i den her, så stopper den derop. Og hvis der ikke er noget, så kører den bare ned igen. Så hvis vi prøver at putte et eller andet i den her hopper, boop. Lad os bare prøve at putte nogle af de her blokke i. Sådan. Så kører den herop, og så stopper den herop og læser de her ting af, som så ender hernede i den her kiste. Og så kører den så ned igen, sådan. Og så burde vi så kunne... jeg tror, vi skal have gjort den her lidt længere. Jeg er væk med dig. Så gør vi den her lidt længere. Sådan. Nej, det var ikke det, jeg ville. Okay. Ja, jeg roder lidt med det her lige nu. Det må jeg lige leve med. Så kommer min datter lige hjem. Sådan. Så skal vi have de her på. Så kan vi, de skal bare på, hvor de var før, så vi kan bare højre klikke her på gulvet. Sådan. Og så burde vi sådan set kunne sætte en vogn i gang. Vi kan bare sætte derover. Så hvis der ligger noget der, så burde den samle det op. Så hvis vi prøver at gå herop igen,
Så vi lige åbner for dem her, så de falder ned. Ned med jer. Så skal vi se. Vi skal have alle de her blokke væk. Sådan. Så kan vi lukke her igen, så der ikke er nogen af os, der ser dem. Eller nogen af dem, der ser os. Så kører den rundt og samler de der items op. Og se, så kan vi kigge i vognen her. Så er den samlet en masse af de her items op. Så kan vi lige hjælpe den. Sådan, og flytte os. Og så samler den de ekstra items op og kører op og læser det hele af i den her kasse her. Og så kan vi så sælge tingene. Så det var en måde at få samlet de her ting op. Så skal vi så bare finde ud af en eller anden måde at få det flyttet herfra. Og ind i et draw-system. Det vil jeg lige finde ud af. Men jeg er tilbage om 2 sekunder. Nu er den her for lov til at stå og køre lidt. Så lad os prøve at se, hvad vi har fået herover. Jeg ser, vi har fået en masse rare ting. Der er selvfølgelig lige her buer her. Buerne, de er ikke rigtig noget værd. I kan prøve at se her, når jeg prøver at sælge dem. Så er de 3 og 3 og 23. Det kommer an på, hvor meget durability vi har tilbage. Hvor meget de er værd. Men Rotten Flesh... alle de andre mob drops her, de er faktisk rigtig gode. De der heksedrops der, de er træls. Men det må vi lige se, om vi kan komme udenom. Men sådan noget som for eksempel gunpowder. Se den her stack her. Den er 12.228 værd. Rotten Flesh er 2.000 værd. Og knogler her, den er 9.000 værd. Så bare det her lidt kort stykke tid, der er stået her, der har vi faktisk fået en masse items ind. Så det er rigtig fedt. Jeg tænker, at vi kunne lige prøve, jeg har taget nogle items ud her. Og så kan vi prøve at craft det. Så hvis vi prøver at tage... jeg vil egentlig også godt prøve at lave sådan en bag of holding der. Hvad er det, du skal bruge til den? Guld, og den her, hvad er det? Det er en bookshelf og noget gold. Lad os prøve at se, om vi kan starte med at lave den. Gold. Så skal vi have noget af det der. Så skal vi have en bookshelf. Så skal vi have sådan en der. Og hvad skal vi ellers have? Så skal vi have nogle kister. Chests. CH. Giv mig nogle kister. Sådan der. Jeg ved ikke, hvad der skete der. Okay, så vi skal lave sådan en magical wood her, og det er en bookshelf sammen med noget guld. Og den koster så 4 XP. Så det tog den hernede fra. Jeg kan ikke, jeg kan ikke putte den her ind i og få den til at lære flere af dem, men det gør ikke noget. Og nu burde vi så kunne lave sådan en golden bag of holding her. Og i den kan vi så have en masse andre ting til, når vi skal ud og på tur. Og den kan jeg heller ikke putte herind i. Ingen gang ved et uheld. Så det er faktisk rigtig godt. Og der kan jeg så have nogle tools i og sådan noget, hvis vi skal bruge det. Men det vi skulle lave, det var sådan en drawer controller her. Den her. Og der skal vi bruge en basic drawer, sådan nogle comparators og sådan lidt sager, som jeg har taget her. Sådan. Og så tænker jeg, at vi prøver at sætte nogle drawers op. Lad os lige putte noget af det her væk, vi ikke skal bruge. Sådan. Yes. Og så se, om vi kan se. Okay, nogle gange, som I så her, jeg samlede lige 2 pile op. Nogle gange så falder det ud af det her lille hul og lander hernede. Og det er der altså ikke rigtig noget at gøre ved. Det er så lidt, at det kommer ikke til at have nogen betydning. Så man kan ramme det der. Så smider det på det der train track. Så når den her den kommer forbi, så samler den det op. Så det er ikke noget stort problem. Dem her skal vi heller ikke bruge længere. Så lad os bare lige tage dem væk. Det var bare lige så det ikke blev noget værre rød. Men jeg tænker, hvis vi nu tager den her hopper, og så fører den over til en til sådan en draw controller. Det ved jeg ikke, om man kan gøre. Og så putte tingene direkte ind i den. Så hvis jeg nu gør sådan her, og så vi fjerner den her. Det her, det bliver noget rod, men sådan er det. Okay. Jeg skal lige af med noget af alt det her. Se, nu noget rod. Ja, sådan er det med de her ting. Sådan der. Det ser jeg godt nok. Og så vi tager vores hoppers, og kan så pege dem ind i her. Jeg holder shift ned og peger ind i den næste hopper. Sådan. Og kan vi komme til at putte den pege ind i den der på en eller anden måde? Det kan jeg ikke rigtigt. Så skal vi have det her væk. Sådan. Og så skal vi have den der væk. Den her. Sådan. Så skal vi pege ind i den. Og så skal vi have den til at pege ned i den der. Så skulle vi have den her derop. Vi skulle have den der her. Og så skal vi have en ny hopper minecart, som du laver således. Okay, og så lad os putte den på der. Der. Og så burde der ikke være noget i nu. Det kan være, der er noget af de her hoppers her, hvis den har samlet noget op. Jeg sætter end noget herover. Men hvis vi så stiller nogle af de her, vil den så putte tingene ind i dem automatisk? Det ved jeg faktisk ikke. For at se. Ja, der var i hvert fald nogle pile ind i der. Okay. Hvad får den ellers?
Så nu kan vi godt nok ikke komme til at højreklikke på den der, fordi at vi går ind i siden på den. Kan vi gøre det her på en anden måde? Hvis vi nu tager hoppers her, og så vi sætter en til at pege ind i den der, og kan vi så få en til at pege ind i den der? Fordi jeg kunne godt tænke mig at kunne komme til forsiden af den her hopper. Sådan. Og så kan vi gøre det nedenunder her. Sådan der. Det burde stadigvæk ende herovre, så hvis jeg smider knogler derinde i, og de her ting, så burde det ende herovre. Der burde komme knogler her et eller andet sted. Eller, au! Jeg stod og lænede mig op af dem der. Nå, de er her nu. Kommer de ikke ind i den der? Hvorfor kommer de ikke ind i den? Hvor peger den der hen? Den peger der ind i den der. Åh, der er en redstone torch der. Så den spærer den der hopper. Okay. Lad os lige se. Hvis vi så gør sådan her i stedet for. Kan vi så gøre det? Burde den sådan set være lige glad med, håber jeg. Så går strømmen ind i den der, og så skal den så tage strømmen fra den der og putte ind i den der. Lad mig lige råde med det her. Okay, nu har jeg prøvet at bygge det her om. Det fungerer sådan halvt. Ikke ret godt. Jeg skal lige sætte en fakkel derude. Så i stedet for, at det her lille system, der måler, om der er noget i hopperen, det kørte den her vej hen over de her, så kørte den ud til siden i stedet for. Og det er nøjagtigt det samme system. Og I kan også se, at den kommer op og tjekker herop. Se om vi kan komme derop. Det er den der, den er tændt hele tiden. Den burde egentlig være slukket. Jeg ved ikke, hvorfor den er tændt hele tiden. Den burde finde ud af, om der er noget i den der hopper. Den der. Og så sende signal derover, men det gør den ikke. Og jeg ved ikke, hvorfor, at det er tilfældet. Så det kan godt være, at vi er nødt til at bygge det hele om. Men nu kan jeg i hvert fald få tingene til at komme herover. I kan se, det er hopper og redstone og sådan noget. Det kan godt være, det kom. Ja, der er også nogle ting, vi ikke skal bruge, selvfølgelig. Så jeg skal finde en anden måde at bygge det her på. Men det gode, det er, at vi kan i hvert fald nu få tingene taget ud herindefra og putte direkte ind i de her kasser her. Jeg skal bare lige have fundet ud af det her, fordi hvis vi kigger i den her, så kan I se, at der er masser af items i den der minecart-hopper. Så den burde stoppe deroppe, og det gør den ikke. Og fordi jeg er ikke særlig god til redstone, så ved jeg ikke, hvorfor den ikke stopper heroppe. Fordi det burde den gøre, når den kommer herop, og den finder ud af, at der er noget i den der... Er det ikke, fordi den der, den skal være omvendt? Nej, det er det ikke. Det her, det er rigtigt nok. Den sender sådan alt derop, som den så sender derover. Hvorfor er den der? Jeg ved ikke, hvorfor den ikke stopper. Så den kører bare op, og så kører den ned igen. Det er virkelig, at jeg skal hæve det hele. Jeg har en idé om, at det er måske fordi, at den der her... Så der er en hopper hernede, når den er lige hernede. Hvis jeg tager den væk... kom nu, væk. Sådan. Og så vi putter en kiste her i stedet for. Hjælp det? Gjorde det nogen forskel? Det var sådan, det var før jo. Nu stopper den. Og læser af ned i kisten. Men hvis den her, det ikke er en kiste, men en hopper i stedet for, som peger ind i den næste hopper. Så lad os prøve at se. Jeg siger, så kørte den bare. Nu samler den en masse ting op, og så kommer den tilbage, og så læser den en ting af. Så jeg tror, jeg skal have hævet alt det her en. Jeg ved ikke nok om redstone, og hvorfor de her ting, de sker, men... Det er sådan noget, jeg slås med. Så jeg vil slås videre og tilbage om to skutter. Okay, nu har jeg så hævet det hele en blok op. Nu står jeg i vejen for den der. Så. Jeg ser, om den samler nogle ting op. Det gjorde den. Okay, og den læser det af ned i den hopper, der er der. Og den stopper derop, fordi jeg har lavet det samme lille redstone circuit herop. Med at vi har en comparator her. Der tjekker, om der er noget i den her hopper her. Og hvis der er det, så tænder den for redstone... Eller så slukker den for det redstone-signal, der går til til den der power rail, der er lige der. Så hvis der er noget i den her Minecraft-hopper, så slukker det redstone-signal her, og så holder den Minecraften derop. Så det hele, det skulle bare igennem en en kiste her. Jeg kan ikke have en hopper der, så vil den ikke. Men det her, det fungerer. Og vi får godt nok selvfølgelig en masse ting, vi ikke skal have. Alle de her buer her. Det ved jeg ikke helt, hvordan vi kommer udenom. Men nu kan den i hvert fald stå og læse alle de der andre ting af. Hvis jeg dobbelt højreklikker på den der, så tog den de ting, den kunne finde plads til her. Ja. Okay. Men alle de der buer der, de vil så nok ende herinde med tiden, vil jeg tro.
Så kan jeg tage alt det her væk nu. Yes. Nu kører det her igen. Kønt er det godt nok ikke. Jeg skal også have en fakkel op eller et eller andet. Så det må jeg heller lige, se, om jeg kan få ordnet. Bare så der ikke spawner noget heroppe. Sæt den der. Sådan. Og så kan jeg tage det her væk. Så kan vi sætte det her rail på plads. Okay. Og så kan vi... jeg tror, vi skal have lavet et sted, hvor jeg kan enchant. Fordi jeg har jo frygtelig mange levels efterhånden. Det må måske være meget godt at kunne, få lavet noget enchant. Fordi hvis jeg kunne enchant for eksempel en økse... hvad sker der herinde? Samler den ikke noget op, eller hvad? Jo, det gjorde den. Hvad sker der med buerne? Jeg ved ikke, når der kommer flere buer, om de kan finde ud af at komme herind. Jeg tror egentlig nok, jeg har en nøgle et eller andet sted. Havde jeg ikke en key? Eller så tror jeg, vi kan lave de der keys. Det har vi ikke. Hov, nej, det var rigtigt nok. Draw. Key. Hvad skal vi bruge til den her? Der skal vi bruge... Det der, det kan vi godt lave. Men for at lave en quantifier key, der skal vi have en book and quill, og der skal vi have en ink sack, og det har jeg ikke. Tror jeg ikke. Ink sack, nej. Okay, så vi kan ikke lave de der keys, så vi kan se, hvor meget der er i kasserne endnu. Så skal vi først have lavet... Få fat i en ink sack, og det vil sige, at jeg skal hælde vand ud over kanten, og så skal jeg svømme ned og vente på en squid falder ned, og så videre, og så videre. Jeg tror lige, jeg vil rydde lidt op her tilbage om 2 sekunder. Jeg tænker, jeg vil lave det her bookcase haløjse heroppe. Så hvis nu gør sådan her. Jeg ved ikke lige, hvor mange vi skal bruge. Vi skal bruge 15. Er det der rigtigt? Det tror jeg, det er. Så skal vi have det her i midten. Der, så skal vi have den der væk. Okay. Kan jeg så smide tool derind? Ja, se, så får vi level 30 en chance derind. Så det er super. Fordi så kan jeg nemlig stå her. Når jeg står på den her blok lige her, så kan jeg stadigvæk nå den her, og jeg står her og modtager XP'en. Det vil sige, at jeg kan stå her i enchant, uden at jeg skal løbe frem og tilbage og hente nogle XP. Okay, hej. Du har et enchanted svær, det vil jeg gerne have. Det kunne jeg ikke få. Okay, tusind tak for det. Her, lad os lige tage det her ud. Sådan, kan den køre videre? Den kan godt køre videre. Fint. Så skal vi have lapis. Hvordan får vi lapis? Se, der skal vi bruge... Ah, det var nemt nok. Bones og vores ting der, okay. Bones, sådan. Og så skal vi bruge vores... Den der. Tryk på C ud i luften og putte den her ind sammen med... Hvor mange var det? 6? Er det? Sådan der. Okay. Så kan vi nemlig putte det derind i. Sådan. Og så har den, lært lapis. Og så kan vi bare tage lapis ud, som vi har brug for. Sådan. Og det første, det ville være fedt, hvis jeg kunne få noget unbreaking på den der. Og efficiency. Super. Fordi så holder den meget længere, når jeg går rundt derhen og fælder træer. I øvrigt herovre, det der sker, når alle de her de er fyldt op, det er, at items de ender den der, i den her hopper her. Så hvis ikke der er plads til flere buer, for eksempel, så ender de derhen i den. Jeg har så smidt en sådan en transmutation table lige der. Det kan være, jeg skal have nogle flere af dem. Jeg skal også lige have nogle torches. Sådan. Og så skal vi have... se, jeg tror, jeg har puttet nogle af dem der derinde i. Fordi vi skal op ovenpå den her. Sådan. Og så skal vi lige sætte nogle fakler herop. Fordi ellers så tror jeg, der kan spawn monster herop. Det vil ikke være så fedt. Sådan. Kønt er det ikke, men det er effektivt, og det er vigtigere, synes jeg. Okay, så nu har vi fået noget godt på den der. Kan vi få noget godt på vores svær? Unbreaking 3. Det har jeg faktisk ikke lyst til at... Jeg vil pytte med det, fordi vi kan tage det igen, hvis det er smite. Altså, jeg vil ikke have smite. Så er det mere værd nu? Lad os lige prøve at se. Sort. Det er ikke stand, man staver til sort. Har jeg ikke lært den det? Okay, hvad koster det? Jeg får 18.000 for det, og det koster 16.000 at tage ud. Okay, så det bliver mere værd, fordi vi enchanter det. Så jeg putter smite på, sådan. Så smider vi det ind i her, og så får vi 25.000, fordi det ikke er i stykker. Og så kan vi tage det nyttigt ud, og det koster 18.000. Så det er også en måde at få... At få nogle penge på, eller noget EMC. Jeg vil ikke egentlig godt have looting på, det vil være fedt. Men ellers så kan vi også stå her og smide bøger ind, og så tage efficiency 4, det vil vi gerne have. Punch 1 er vi ligeglade, så kan vi bare tage sådan en knockback her.
Det er irrelevant, hvad der er på. Men se, den kost, den er værd 3.000 nu, og den her bog før, den er 160 værd. Så hvis vi får noget, vi ikke vil have, så kan vi bare, så kan vi bare enchant level 1. Hvad er den der Aqua Affinity, det er vi ligeglade med. Så tager vi en level 1. Og så efficiency 4, de er altid gode. Efficiency 4 igen. Og hvad har vi? Så kan vi blive ved med det her. Efficiency 3, den kan vi godt sælge, hvis der er. Hvad har vi her? Sharpness 3 og Aqua Affinity, den kan vi måske combine med en anden Sharpness 3. Ej, der var en Silk Touch der, det så jeg for sent. Bane of Arthropods, er den noget værd? 6.000? Hold da op. Det er så også en måde at tjene EMC på det der. Hvor var den henne, den der Bane of Arthur Crab? Solgte jeg den allerede? Det kan godt være, jeg solgte den. Ja, jeg tror, jeg har smidt den her ind i. Så det er i hvert fald en måde at gøre det her på. Så nu har vi mulighed for at samle alle de her items op. Lad os se herovre. Du skal ikke lige have den der væk med dig. Okay. Er der kommet noget i den herovre? Jeg ser, der ligger en af de der nu. Men nu kan jeg så gå hen, og så kan jeg tage... Jeg har 241 af dem her. Og sælge dem for... Der var over 50.000 bare ved at lige sælge det der gunpowder. Så det er fedt, den her, den kan stå og samle tingene op for os. Så synes man, der mangler en fakkel her. 1, 2, der. Sådan. Det skal godt være. Ej, vi har fakler bagved, så vi behøver ikke sætte nogen på der. Okay. Så jeg tror faktisk, jeg vil stoppe for i dag. Vi fik automatiseret opsamlingen af items. Vi kan sætte noget enchantment op. Jeg har kigget, der er nogle forskellige dimensioner her. Der er blandt andet Deep Dark, som bare er compressed cobblestone, så det burde være nemt for os. Det er alle sammen bare compressed cobblestone. Så har der også... der er faktisk en dimension, der hedder Aether. Jeg ved ikke, hvordan man kommer ind i den. Det kan jeg ikke huske. Det kan være en af jer, der vil skrive det. Det kan også være, der er en bog, jeg kan læse om. Der er der en bog? Jeg kan ikke lige se nogen bog. Men det er en anden dimension, vi kan rejse hen til. Der er nogle bosser, og der er nogle andre mobs og sådan noget. Så det kunne måske være rigtig fedt. Så det må vi prøve at kigge på næste gang. Hvis I har andre forslag til, hvad vi synes, vi skulle lave her. Jeg tror også, vi skal ind og lave en Zombie Pigman farm, fordi guld, det giver rigtig godt. Og i en Void-verden, det er det jo altid inde i... eller det er det ikke altid, men det er det inde i vores nether. Så der burde en Zombie Pigman farm være rigtig effektiv. Og vi kunne også lave, når vi kommer til end. Og den måde, vi kommer til end på, det er for at hjælpe noget, der hedder en end cake. Den er her. Der skal vi bruge Eye of Ender sammen med en almindelig kage, og det burde jeg have items til nu. Så vi kunne også måske lave en hvad hedder sådan en Enderman farm. Det kunne sikkert også være rigtig effektivt i en Void verden, uden at vi behøver så at gøre ret meget ud af det. Og på den måde få noget EMC. Jeg kunne også godt tænke mig at kunne komme til at flyve på et tidspunkt. Og der er den her Angel Ring med herinde i. Men for at vi kan lave den, så skal vi op og have fat i sådan noget, der hedder Red Matter. Og I ser, det koster næsten 500.000 per hver af dem her, og vi skal også bruge dem i nogen. Vi skal også bruge noget Dark Matter, og jeg har regnet ud, at det koster cirka 2,5 millioner EMC at lave den der ring, der giver os mulighed for at flyve. Og det kunne være rigtig fedt, hvis vi kunne det. Bup. Se, prøv at se, 900.000 allerede, det giver simpelthen så godt. De her forskellige ting. Og det er det, der er hele pointen i den her serie her. Det er, at vi skaffer en hel masse ting. Vi skaffer en masse EMC, så vi har råd til at købe nogle af de andre dyre ting. Men som sagt, jeg vil stoppe nu. Hvis I har nogle forslag til, hvad vi skal lave, eller hvordan vi skal lave det, så giv endelig besked. Så vil jeg sige tusind tak, fordi du kiggede med. Hvis du kunne lide afsnittet, så ved du, hvad du kan gøre. Og så ses vi alle sammen næste gang. Hej hej.